Jo, det var godt nok lidt af en livsstang. Og der sindssygt den tog fat i det. Det var godt, der ikke var nogen ude. Man kan se, at den raser stadig lidt derovre. Sådan ser det ud. Nøj. Den snurrer rundt. Derovre har der også nogen. Se, den er derovre. Den er derovre. Det var den danske sonate, det kan jeg godt. Og galt, den kom hurtigt.